veganer også, fordi jeg møder jo mange psykisk sårbare og psykisk syge. Og i den setting, så er kunst også et element, som man glemmer lidt, sådan som kunstterapi og musikterapi. Det er nogle ting, som vi skal have ud af meget mere, også i hvor du snakker om psykisk sårbare. Fordi det er jo en del af, man bruger det faktisk, det er en helingsproces, altså hvor man heler sig selv ved og viser på lærredet eller via musikken. Det er jo, når det kommer til et eller andet grundlæggende, så er det jo en følelse, der drejer sig om. Og følelser kan nogle gange være svære at tale om. Følelser kan være nogle gange svære at vise. Men via nogle andre kanaler, som kunst for eksempel, så kan komme til udtryk. Og ved at man så kan reflektere og kigge på det udefra, så kommer man i gang med en proces, hvor man kan, og som også kan blive en proces. Så derfor er det vigtigt, at der også er det fokus i forhold til når man har, når man har problemer, så er det faktisk en måde at se det fra udefra. Plus at det er også noget æstetik af ordet, selvfølgelig. Og det er også noget, der kan deles for andre. Så der er også noget videdeling faktisk ved at lære kunst. Okay. Ja. Var det 1 minut? Men min pointe det er måske, at det hele det er ikke bare kærlighed. Verden er ikke kun kærlighed. Og det er jo der, jeg prøver at komme med den her tillidsvarende definition, fordi åbent nysgerrig ikke er dømmende. Og så forholder vi os til, at der findes altså også nogle mennesker derude, der er på den anden side af landet. Jeg skal ikke nævne navnet, hvis der er født for alle de her ting, som Trustman han har travlt med, som vi skal have styr på en eller anden måde. Men altså, hvordan får vi her kunstterapi? Lave kunstterapi i publik? Kunne vi på Aarhus? Kunne vi blive meget konkrete? Vi har tilsvaret det her, vi sidder lige nu, vi snakker om tingene. Hvordan kan vi være konkrete? Kan vi lave nogle samtaler? Kan vi få fat i nogle mennesker, som gør sig nogle tanker om kunst og kultur? Hvordan vi kan forandre os psykisk sårbarhed af de her ting? Altså, publik er jo noget, som jeg er meget optaget af. Det er et arbejde med et værksted, som jeg forstår det og har set det, ikke? Altså, at opleve det. Det bliver meget konkret, at man kan komme i dialog. Dialog er meget vigtigt for mig. Men altså, hvordan gør det? Ja, hvad gør det? Det drejer sig om, men det der var grunden til det, det er jo, at vi lever i et samfund, hvor man tænker meget indspores. Og det er, tænker jeg kan bidrage med, det er at sprede en palette ud. Altså, man lever meget i, altså, når jeg snakker, så snakker jeg jo selvfølgelig til læge, ikke? Og der er det meget apparatfejl på den. Men er der noget i stykker, så fikser man det. Og det gør man formentlig mest primært, tænker man, medicin. Fordi der er noget galt i hjernen, som du snakker om, der er et hjernecenter, så kan vi lige, der mangler noget, så reparerer vi det. Og det er bare ikke virkeligheden igen, når du sagde også, tal om det hele menneske, og det er også det, jeg prøver at gøre opmærksom på, at man er nødt til at tænke alle facetter ind for at komme til en helingsproces. Og det er rigtigt, jeg står i en psykiatrisk modtagelse, og det er sådan, der er nogle rammer for, at hvad man kan tilbyde og ikke kan tilbyde. Og det er horribelt. Det er horribelt, at man ikke kan samle mennesker op på den måde. Og der mener jeg, altså jeg mener faktisk, at det går sprænge rammerne fuldstændig. Fordi det hele er kasseteknik. Det er, at du kan få det tilbud eller det tilbud, og folk kan blive stolt på det. Altså, der skal vi sprænge rammer mere. Og der er sådan noget som samtale, dialog, og så, altså det har vi noget, der er faktisk noget fantastisk ved det her, det er, der findes et koncept, det hedder den helende samtale. Er det samtalens kraft, kan du rykke dig fra et punkt til et andet punkt. Det er også det, du prøver ved din tillidsbar osv. Er det samtale, det er at møde et andet menneske i øjenhøjde, og finde ud af, hvad er det for en bagage, man har, hvad er det for en baggrund, man har, hvad er det for nogle erfaringer, man har, inden man bare pådukker det, man tænker fra starten af, inden man fordømmer eller bruger det, man har lært, men prøver at forstå bagom det andet menneske. For det er kun ved den, det at forsøge det, gør det forsøg, når man frem til et eller andet forløb med et helingsproces i en ende, og altså man kommer til en helbredelse på et tidspunkt. Det skal starte et sted, og det skal starte ved to mennesker, der mødes, og der faktisk geologien prøver at forstå det. Og det er også det, du prøver ved det her.